Hvorfor sidder du og spiller computer og sådan noget? For at få tiden til at gå. For at få tiden til at gå. Er det fordi det er sjovt også, eller? Ja. Hvad med dig, Torvald? Med hvilket spørgsmål? Hvorfor er det så sjovt at sidde og hvorfor vælger man at sidde og spille i stedet for at dyrke sport? Hvis det regner, så er det ikke særlig sjovt at være udenfor. Men hvorfor vælger man at spille i stedet for at dyrke sport? Det er måske ens venner bor lidt langt væk, eller så man ikke kan mødes, eller, Okay. eller et eller andet. Tak. Hvorfor er det sjovere sådan nogenlunde at sidde og se tv og dyrke eller spille computer og sådan noget? Hvorfor det er sjovere? Ja. Hvorfor ville du tro, det var sjovere? Man bliver nok lidt mere underholdt. Hvis det er en eller anden sport, man ikke gider, så er det nok lidt mere fedt at se på et eller andet i internettet, som man gerne vil se. Tak, Mads. Hvorfor sidder du og spiller computer og sådan noget? Det er dejligt afslappende, og det er hyggeligt, og det er fedt, når man er alene. Så. Okay, Jakob, hvad laver du med? Ja, jeg spiller også med computer, tror jeg. Hvorfor? Fordi rent faktisk, jamen, der er ikke så mange, der dyrker sport hele tiden. Det er i hvert fald ikke, hvad jeg kender. Så det er, for det første har jeg ikke nogen at dyrke sport med. Og så har jeg knæskader, så jeg ikke rigtig kan gå ud og løbe, når jeg vil. Og så også fordi det er sjovt at spille computer. Det er sjovt at spille computer. Ja, men Mener I ikke også, det kan tage overhånd, hvis man sidder og spiller rigtig meget? jo, det kan det sagtens. Så I sidder ikke og spiller sådan? Nej, jo. Jeg spiller Gør du, ikke. Bo? Ja, jeg spiller rigtig meget. Okay. Du ser det som et problem? Nej, overhovedet ikke. Okay. Det kan jo tage overhånd, det er ikke sikkert, det er gjort ved ham. Nej, selvfølgelig. Tak for det. Vælger I at se tv og spille og sådan noget frem for sport? Det er sjovt. Det er sjovere. Det er sjovere. Ja. Er der andre grunde? Bare det er sjovere. Ja. Er I ikke også enige i, at det godt kan tage overhånd? Hvor meget spiller I sådan nogenlunde? Okay, meget. Okay, mig. Jeg er sådan 9 timer. Hver dag? Ja. Nej, ikke 9 timer hver dag. Gør du? Ja. Jeg tror, jeg spiller 6 timer hver dag. Kun 6. Er det ikke lidt overhånd? Har det ikke taget lidt overhånd? Nej. Kan I godt administrere det? Ja. Ja. Får I lavet jeres lektier? Nej. Ja. Jeg gør ikke. Ikke altid. Gør du ikke? Skal du ikke have lavet dem frem for at spille? Nå, jeg tror, du spurgte, om jeg forlader mine lektier. Nej, jeg får lavet mine lektier. Ja, det gør Du jeg. får lavet dine lektier. Ja. Gør du også? Ja, som regel. Hvad laver du mest? Dyrke sport eller tv? Altså, vi ser nok mest tv. Hvorfor? Hvorfor ser du tiden til mest? at gå. Hvorfor ser du mere tv end at dyrke sport? Nok bare for at få tiden til at gå. Hvorfor tiden til at gå? Ja. Og ja, synes nok ikke bare, det er så sjovt at dyrke sport. Tak. Ja. Joachim? Jeg synes, det er sjovt at være udenfor og lave et eller andet, end at spille hele tiden.